i Indre Vesterbro. Vi mødtes til en fest, hvor vi begge to var gæster, så jeg tænkte, at den er god. Vi tog på café, jeg drak den hyggetæ, og jeg synes, hun var sød. Men jeg tror, at jeg skulle finde, hun gav mig den blik, hvis hun rejste sig og gik. For hun løftede sin kig, lidt i udårternet film. Så jeg slugte et stykke af min højre stil. Hun gav mig et tegn, vi gik diskret ud på vejen. Hvor hun plantede mig op af en indfået tegn. Det var en sag, hun sagde, tag bukserne af. Jeg smilede skævt og tænkte, chancen, den må jeg tage. Pludselig var jeg sådan, stod på gaden i Barberhold og var bestemt ikke slået. Det er et bag og et kæmpe fjol, der gik et par dage, før jeg fik lysten tilbage. Så jeg tænkte, nu skal den der kæk fandme have. Jeg fandt Lilles pris, hun var en ren dyrket gris, og den stod på siden i den blå avis. Jeg ringede op og gik det slet af voks, stakkels kæde, hun fik et chok. For jeg synes det var på tide, at kæden fik at vide, hvor den var et